alle sammen. Nu vil mig og Carla lave top 10 over vores yndlingschokolade. Vi vil bare gerne starte det, fordi det synes vi er ret meget lækkert, det her chokolade, vi har valgt. Og vores, som vi har valgt som nummer 1, er den her mega lækre Daim. Nu er der så 3 i den her pakke, men Daim det er mit yndlingschokolade, fordi den har den der lækre knasende effekt. Okay, ja, synes du også? Og vores nummer 2, det er orange grene. Og de smager rigtig godt, fordi de har den der orange smag inde i sig. Og så er der simpelthen, hvad griner du af? Og så er der simpelthen chokolade udenpå. Så er de dyppet i chokolade, så de er rigtig gode. Og det er så mørk chokolade. Og det er fra Toms, skal det lige siges. Og den kan du jo bare sådan, det er jo ikke sådan noget specielt mærke, hvis man kan sige det. Og så er de her M&M's, som vi har fra M&M's World i London. Og de smager rigtig godt. Det synes vi smager rigtig godt. Og de er sådan meget seje med forskellige farver. Og der i London, der har både mig og Carla været, og der er sådan forskellige, man kan sådan vælge blandinger helt selv. Men ellers kan du også bare få dem op i brusen til 1 eller 20 kroner eller sådan noget. De smager rigtig godt. Så det er vores nummer 3. Nummer 4 er den her Bounty. Altså nu hælder vi begge to mest til den i lys, ikke? Ja, den er så mørk, Bounty. Men altså vi kan bedst lide den blå der, den der er lys. Så det var nummer 4. Og så er det her Lindt chokolade. Og det er det er forholdsvis dyrt mærke, er det ikke det? Jeg aner ikke noget om det tror jeg bare. Okay. Og det er fordi Carla hun spiser ikke sidst ikke så hurtigt, så de her de er sådan for sidste påske. Så ja, og der er vist noget. Hvad er det der sidder der? Hvor varmt! Det er lyserødt mug. Ej, jeg skal lige spørge, hvad er det for noget? Nej, det var sådan noget sukkerstas. Hvis det så var mørkt, så havde jeg sådan, så var jeg nok syg. Okay, men det er, okay. Det var også nummer 5, ikke? Det er helt hyggeligt. Okay, så det er chokolade. Det er alt af chokolade, skal vi lige siges. Og det er så for Lindt. Og det er sådan nogle små kaniner, søde kaniner. Det er mest sådan noget, her, jeg fik godt nok en kølig pris her. Okay, og så er der nummer 1, 2, 6. Nummer 6, det er den her Oreo chokolade. Bare lige sådan, alle kan se den. Ej, Carla, den er udløbet. For helvede. Den er udløbet den 20. i 2014. Carla, hvor lang tid er det her? Men den er i hvert fald fra Milka, og den er rigtig god, hvis bare ikke den er udløbet. Det er fordi Carla hun er så langt med den her spise slik, så den udløber. Ej, fy for pokker, den er spændende. Nok. Og vores nummer 1, 2, 3, 4, 6, 7. Jeg glemmer meget nemt. Det er nummer 7. Og det er chokolade fra Toms. Og det er lys chokolade. Guldbar hedder det, ja. Og det er det udløbet. Jeg ved hvad, det er du revet i stykker, så det kan man ikke se. Så. Ja, men det er så vores nummer 7. Nej, hvad? Det giver jo ikke mening. Ja, okay, det giver mening. Ja, den smager jo rigtig godt, og det er bare for Toms, ikke? Og så er den her anden fra Milka, og det er så med jordbærsmag. Og det er også chokolade, skal det lige siges. Og den er ikke udløbet. Den udløber først den 4. i 6. 2014. Den er rigtig god. Og Milka, det er et godt mærke. Der er ikke så mange, der har hørt om det, men det er faktisk rigtig lækkert mærke. Meget delikat. Ikke? Godt. Altså, det er sådan en meget lille ting, så jeg ved ikke helt, om I kan se den. Den er sådan her. Og det hedder Kinder Bueno. Bueno. Ja. Jeg ved ikke, jeg udtaler det forkert. Men det er sådan noget julechokolade, og Carla har på sin Kinder og julekalender, og dem har hun så ikke spist endnu. Hvis det var mig, så havde jeg sådan ædt dem på den samme dag. Ja. Men der er en julemand på, og de er meget hyggelige. Ad med det der klamme jordbærsplads på. Hvor er det ulækkert. Og det er i hvert fald, nu falder du snart. Det er i hvert fald for Kinder Bueno.
Godt. Det var så vores 9. plads, den der. Og nu kommer vores 10. plads. Altså det er ikke fordi den er dårligst, men den er jo bare... Ja, men det er sådan en julemand for kinder. Det er bare for kinder. Og den er også rigtig lækker. Det er bare normal chokolade. Og der er ikke rigtig noget indeni-agtigt. I den anden Kinder Bueno-ting, der var der sådan noget lidt flydende-agtigt indeni, ikke? Og sådan noget lækkert knas. Ja. Den er i hvert fald også helt vildt god, men altså det var også 10. plads. Men det er fordi, så var det også ligesom det chokolade Karla havde, ikke også? Og det var måske ikke lige så meget, men altså... Hvad er det, jeg siger? Nå. Men nu vil så give vi stemme stjerner fra 1 til 10. På lidt film om i loftet, der var ikke stjerner i loftet. Nå, nok om det. Ja. Vi starter med det her dej. Jeg synes, det smager rigtig godt, rigtig lækre, rigtig delikat, rigtig sprøde. Jeg giver det 9,5. Jeg giver den. Jo, jeg giver den 9,5. Ja, hvad med dig? 9. Karla giver dem 9. Godt. Og så er der orangegrene. Jeg giver det 8. Det gør Karla også. Så vi giver dem begge 8. Og så er der M&M's. Jeg giver dem 8. 7. Karla giver dem 7. Jeg giver dem 8. Det er lækre M&M's. Så er der Bounty. Jeg giver den 7. Ja, det giver Karla også. Karla giver den også 7. Hun drysser det jo helt af i din seng. Så er der de der lindchokolade med sådan noget klam lyserød sukker. Sådan nogle små gardiner. De er ret nuttede, så dem giver jeg også 7. Ja, dem giver vi også 7. Vi giver meget 7. Det kan vi ikke gøre for. Og så er der den her, der sådan hænger lidt på datoen, eller ret meget. Den 20. i 1. 2014. Nej, det er jo mega lang tid siden. I morgen er det jo marts. Ja, den smider vi væk, når vi lige har lavet det her. Ja. Men i hvert fald, jeg giver den 6,5. 6,5. Ja, det blev vi enige om, os to. Så den her guldbar fra Toms, som er lys chokolade. Og den giver, den giver jeg 6. 5. Karla giver den 5. Godt. Og så er der den her Milka jordbærsmag. Den giver jeg 4,5. 5. Karla giver den 5. Så er der Kinder Bueno. Ja, det lyder faktisk Bueno. Den er rigtig god også. Den giver jeg 5. Giver du den kun 2? Nå, det var da lige dårligt på en skala, så var 1 til 10. Det er slik. Nå, det ligner det slet ikke dig. Er du syg? Har du spist for meget risotto? Har du spist for meget Otto? Ja, men jeg giver den altså 5. Og så er der den her. Den er meget kedelig, fordi det er kun chokolade, der er ikke noget indeni. 2. Karla giver den 2, og jeg giver den 4. Så, ja. Nå. Det var vist det, vi havde at sige for nu. Og tak fordi, at I sådan ser vores video, for det gør I nok, hvis I sådan ser det her. Ikke? Okay, godt. Nå. Men hej.